sådan er fint, men jeg synes selvfølgelig, at gerne, der kan komme lidt mere sådan i skolerne og sådan noget. Det vil altid hjælpe. Det er fint nok. Og komme lidt mere. Meget mere. iPad, iPhone, sådan noget fis. Det er computer, iPad og telefoner. Nej, jeg vil godt komme lidt flere iPads og sådan noget. iPhone, sådan noget fis. Nej, det synes jeg ikke. Nu er der kommet det der med Samsung TV der, at de kan sidde og høre hjemme nede i stuerne. Derhjemme, så kan de det så sende det ud til andre fjernsyn. Det er sådan noget skønneri. Ja, jeg synes faktisk godt, der kunne komme noget mere, men så burde de bare kunne finde ud af det. Det der med hacker. Der skulle komme meget mere elektronik hjem. Og så skulle politiet, de skulle bare lave den program, og kunne flikke de der hacker. Nej, det hjælper dem. Hvis de er svært på ting, som iPad og sådan noget, det hjælper dem. Jamen, jeg vil sige ja og nej, fordi at, de kan jo hjælpe de ordblinde i skoletiden med sit ord og sådan noget. Det var meget godt. Men jeg synes også i børnehaven, hvis man får det der, så vil de også bare, når man kommer hjem, så vil de også bare have det der, og så vil de bruge det hele tiden, fordi de synes, det er så spændende. Ja, nogle steder, men jeg synes også nogle steder det er godt, som nogle bilfabrikker og sådan noget, der bruger de jo kun elektronik og sådan noget til at lave bilerne og sådan noget. Der er jo næsten ingen mekanikere, eller hvad fanden det hedder, der sådan laver noget selv. Nej, der skulle komme meget mere, fordi det kan hjælpe med ting og sager. Ja, det er fint, at man kan sidde og snakke sådan, hvis nu at jeg sidder og spiller, jeg vil gerne snakke med mine venner, selvom jeg ikke skal være sammen med dem, så bare sidde derhjemme. Det er mega godt, fordi så hvis nu man vil snakke med en fra udlandet, en kineser for eksempel, så vil man ikke til Kina, så kan man bare snakke med over Skype.